Ja. Over ved den anden side? Nej, ude i midten. Ja. Giv tid, giv tid, giv tid. Giv dig god tid. Samme størrelse, ikke? Ja, det er i hvert fald fint blank der. Det er sgu godt nok. Tror jeg. Go for a walk. Hvis vi tør sige det. Er det godt? Ja. Ej, den er måske lige lidt tykkere end den, der fik sidst. Hvis den går ud igen, så rukker jeg lige plads der. Jeg arbejder der for dig. Ja. Ej, den er sgu fin, den der, Kim. Ja. En rigtig fin fisk. Det gør den, her den. Ja, den er lidt tykkere end den anden, ikke? Jo. Højere. Hold du ved. Og hele finder. Jeg skal lige have det. Ja, selvfølgelig. Hvad siger du til? Jeg bare har ved. Har du ved? Ja, har ved.